Så går vi videre til den næste taler. Vi er jo i gang med den del af workshoppen, der handler om marginaludvaskning i eksperimentelle undersøgelser. Og nu kommer konsulent Christoffer Pihl fra SEGES og taler om landsforsøgene. Også efter hans oplæg er der tid til nogle få opklarende spørgsmål. Jeg skulle også lige at sige, at op alle slidesene, alle dem vi må, lægger vi op på DCA's hjemmeside. Og oplæggene i øvrigt også kommer til at ligge der som, som video, da det hele bliver streamet lige nu, og bagefter hakket op i små bidder og lagt ud. Så man kan gense pointer, hvis der er noget, man ikke helt fik fat i. Værsgo, Christoffer. Yes. Og jeg skal sige lidt om udvaskning i forsøg med stigende mængder kvælstof i landsforsøgene. Og Jørgen, han har vist nogle faktorer, der påvirker både udvaskning og marginaludvaskning. Det både hvad afgrøde der er, hvad efterårsdække vi har, hvad for en forfrugt har vi, hvad for en jordtype foregår det her på, ved hvilken nedbør, og hvad er det, vi gøder med. Og det er bare nogle af faktorerne, og dem, der kaldes kombinatorik, de vil jo opdage, at der er talrige kombinationer, vi kan gå ud og lave forsøg med. Og jeg har prøvet at dække nogle få af de her kombinationer. Men det er også det, der forklarer, hvorfor det her det er relativt usikkert, fordi at ud over det her, så ligger der jo den der variabilitet, som naturen altid introducerer, når vi laver markforsøg. Og derfor så er det her altså ikke så enkelt. Så vi behøver mange kombinationer i vores forsøgsmateriale, og vi behøver også til sidst modeller for at kunne binde det sammen. Men vi behøver i høj grad også data for at kunne bygge de modeller. Så det er sådan et loop, som vi er nødt til at have dækket. Så lige sige lidt om landsforsøg. Hvad er det? Det er markforsøg, der udføres i landmandens egen mark af SEGES og de forsøgsenheder, der er under Dansk Landbrugsrådgivning, og vi udfører ca. 1000 forsøg om året, og der er nogle få med måling af kvælstofudvaskningen. Og hvorfor er det, vi interesserer os for det? Normalt så landsforsøg, det er sådan noget, der foregår med at finde ud af, hvor meget gødning kan han nøjes, eller kan han bruge, hvor lidt svampemiddel kan vi nøjes med at bruge, hvad er den rigtige strategi for dyrkning af vintervede. Vi gør det her, fordi at det er væsentligt for os at kende den rigtige marginaludvaskning, fordi på nogle områder, vi kommer til at tilpasse os nogle vandplanmål. Det er Morten Ejernes, det er han mig indstillet på, at vi skal. Så det kommer vi jo til. Og derfor så er det væsentligt at finde det billigst mulige virkemiddel. Og nogle gange så er det billigst mulige virkemiddel, måske faktisk at reducere kvælstofførselen. Det skal vi finde ud af. Men den skal være sat rigtigt. Lad os se på, hvor at, det er min forsøg, de ligger. I kan se de hvide cirkler, dem der ser sådan her ud, hvid med sort. Der er det et sugecelleforsøg, og de er placeret over hele landet. Og det er forsøgsarealer med mindst 6 niveauer af kvælstoftilførsel, der instrumenterer med sugeceller, enten af Aarhus Universitet eller en af deres teknikere. Forsøget er fastlæggende, det vil sige, at vi får, hvis vi kører det her mange år i træk, så vi giver 0 N og 300 N til de samme parceller, så vi får en flerårseffekt. Og samtidig så har vi nu forsøg, der ligger de der 1-3 år, så kan vi vise sådan en mellemlang effekt. Og teknikken til at opgøre dem her, der har brugt fuldstændig samme teknik, som den Jørgen beskrev for Aarhus Universitet. Så ligger der et enkelt forsøg herop. Der har vi brugt store parceller, hvor koncentrationerne er målt i drænvand, i stedet for at bruge sugeceller. Yes. Lad os så kigge lidt på udvaskningskurven for et af de her forsøg. Det her det er et forsøg, der ligger på Lolland, nede ved Guldborg Sund. Og her kan man... hvor fanden blev den mus der? Her kan man se, at hvis vi giver 0 N, så er udvaskningen faktisk lidt højere, end når at vi giver 50 N. Og når jeg så sætter en udvaskningskurve ind, så gør jeg det faktisk altid fra de 50 N, fordi marginaludvaskningen bliver kunstigt lav, hvis jeg modellerer den der 0 N ind, fordi der er afgrøden simpelthen så svag, så den ikke optager noget kvælstof. Her kan man jo også, når man kigger på den kurve, forvisse sig om, hvorfor det er, at udvaskningsandelen den er lavere, eller den godt kan være højere end marginaludvaskningen. Og det er jo fordi, hernede i enden, der kan man sige, hvor meget udvaskes der rent faktisk med 0 N. Jamen, der udvaskes så i det her tilfælde måske 18 kilo, men der er jo ikke tilført noget. Så andelen, der udvaskes, er det tilførte, den er uendelig høj hernede. Og hvis jeg tilfører 1 kilo, så vil udvaskningen nok stadig være 18 kilo, og så bliver den jo også væsentligt over 100%. Det er udvaskningsandelen. Hældningen på den kurve der, det er marginaludvaskning. Hvis vi kigger på, hvad udvaskningen er med normen, så kan I se, kvælstofnormen er plottet ind her, så er den cirka 28 kilo. Og så har jeg modelleret en marginaludvaskning herover.
Og der kan I se, at ved normen igen, der ligger vi på omkring, jeg tror det er 17%, jeg kommer frem til, når jeg regner på det her. Og så kan vi sige, at det var første år. Men stiger den så ikke, når vi giver gødning nogle flere år? Nej, det gjorde den ikke året efter. Der bliver der faktisk en relativt lav udvaskning og marginaludvaskning, og det er fordi, vi har sukkerroer, og de fortsætter med at optage kvælstof langt ind i efteråret, så der får vi stort set ikke nogen respons på den mængde kvælstof, vi giver på hverken udvaskning eller marginaludvaskning. Så året efter kommer vi tilbage med noget vorbyg, og der kan vi se, det er lidt sådan rodet resultat, rent variabiliteten her har spillet mig lidt i pus, ikke? Men det gør den altså nogle år i de her forsøg, og der kan man så se marginaludvaskningen, den er cirka 7% i det her. Nu kan jeg jo ikke gennemgå alle de her kurver, så jeg har sat dem op i tabelform for alle mine lærerårsforsøg, og der kan man se, at marginaludvaskningen den varierer sådan cirka mellem 2 og 17%, afhængig af afgrøde og hvad år vi er i. Og man kan også forvisse sig over ved at kigge på Guldborg-forsøget og Brovst-forsøget, der begge to har kørt i 3 år, at den der flereårseffekt, den slår i hvert fald ikke igennem hen over de andre varierende faktorer på et 3-års sigte. Så ikke nogen umiddelbar stigning i marginaludvaskningen over de 3 år med det samme gødningsniveau. Det man måske også lige kunne bemærke i, det er, at nogle år, der har kurven det her swoop, som vi taler så meget om, når vi kommer ud over mætningspunktet, så knækker den ret kraftigt. Og i andre år, der med noget, der ligner almindelige, eller ved almindelige gødningsniveauer, der har vi altså relativt flade responskurver. Så formen på responskurven, den bestemt heller ikke nogen given størrelse. Lad os prøve at kigge på, hvordan det ser ud på sandjord. Der har jeg foreløbig desværre ikke så mange resultater. Eller jeg har bare de 2 forsøg. Men får nogle flere ind. Og der kan man se i Jytteborg ude i Vestjylland, der kan man se, at udvaskningen er jo betragteligt højere, og det kører i rimelig fast sædskift. Så har vi elimineret lidt sædskiftdelen. Men der kan man se, at både udvaskning og marginaludvaskning, den har heller ikke nogen trendlinje endnu i de 3 år. Det kan man måske heller ikke forvente hen over 3 år. Det er altid farligt at sætte en linje mellem 2 punkter, og næsten lige så farligt at sætte den mellem 3. Så vi skal have lidt flere år, før det her det bliver rigtig godt. Men det får vi også. Så 11-32% ude på sandjorden, og højst i 3. år, men lavest i det 2. år i fastliggende forsøg. Så den her langtidseffekt, kan vi virkelig ikke sige noget om den? Det kan vi faktisk godt, fordi der er jo andre, der har lavet forsøg i mange år. Og det her det er fra Rothamsted forsøgstation over på noget, de kalder Broadbalk eksperimenter, og det har kørt siden 1800-tallet, det her forsøg. De her led, de har kørt med samme gødningsniveau for de 4 nederste led siden 1968, og så er blevet der lagt 2 led til i 85, og så er målingerne her lige begyndt i 90. Og det er altså samme gødningsniveau år efter år fastliggende. Hvordan ser marginaludvaskningen ud i de målår? Og I kan se, der er også antal år med samme gødningsniveau. Det spænder fra 5 til 12 år i det her. Der kan I også se, at selvom det kører i kontinueret vinterved, altså fast hele tiden hver eneste år vinterved, så både udvaskning og marginaludvaskning, det påvirker sig andre faktorer. Og det kan kun i det her tilfælde være klimaet. For der er sådan set ikke lavet andet om i det forsøg. Så langtidseffekten på de her ting, den overskygges langt af den årsvariation, der er. Også når man har meget lange målserier. Og problemet er jo, at vi har ikke særlig mange af de her forsøg. Vi vælter os ikke i langtidsforsøg. Desværre. Så hvis jeg skal opsummere, så i landsforsøgene, der er marginaludvaskningen i intervallet 2-32%. På lerjord 2-17, 11-32. Den er selvfølgelig højst på sandjord, det vil man også forvente, og lavest på lerjord. Og efter 3 år, der kan vi ikke finde den her effekt, langtidseffekt af mergødningen, og adskille den fra de andre faktorer, der påvirker både udvaskning og marginaludvaskning. Og det er også tilfældet efter 5-12 år med samme gødningstilførsel i Broadbalk-eksperimentet i Storbritannien. Og så vil jeg gerne sætte den her op nederst, fordi vi har faktisk kun dækket nogle ganske få af de her kombinationsmuligheder. Vi har for eksempel ingen forsøg i græs, hvor vi ved, at marginaludvaskningen er vanvittigt lav. Og der er en masse andre afgrøder. Vi har ingen i kartofler, hvor vi ved, den er høj. Så der er en hel masse af de her kombinationsmuligheder, som vi ikke har dækket af endnu. Og det materiale må vi jo have skabt os, så vi kan sige noget begavet om det her. Det var, hvad jeg ville sige. Ja, og bliv lige hængende. Jeg skal bare lige kigge ud over salen. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til Christoffer? Der var et spørgsmål lige dernede ved siden af mikrofonen. Ja.
Kaj Sand Jensen, du forsøgte at, igen at forklare den der forskel mellem udvaskning, som de der 31% af, hvad der nu har kørt, og så marginaludvaskning. Men, og jeg forstår udmærket godt forklaring, men er det de der lave tildelingsniveauer, som du jo altså anvendte som forklaring, hvor udvaskningsprocenten er høj, er det jo noget, der er relevant for diskussionen for dansk landbrug? Ligger man nede i de der lave niveauer? Nej, det gør man selvfølgelig ikke, men det er jo relevant for at forstå, hvorfor at udvaskningsandelen godt kan være lavere end marginaludvaskning. Ja, det kan jeg godt forstå. Så det var kun derfor, at er det overhovedet relevant for den her diskussion og den diskrepans, når vi nu ikke ligger nede på de niveauer? Jamen, hvis man sætter sig med mit data, og så regner udvaskningsandelen ud, og marginaludvaskning ved det samme gødningsniveau, så vil jeg finde mange tilfælde, hvor udvaskningsandelen er væsentligt højere end marginaludvaskning, også ved relevante gødningsniveauer. Også ved relevante gødningsniveauer. Tak for det spørgsmål.